Hej folkens! Hej folkens! Velkommen til en adventure map, som hedder The Abandoned Village. Efterladte, eller forladte village. Forladte village. Der er 1-4 spillere. Det er godt. Vi er 1-2, så det er godt. Perfekt. Altså, perfekt. Der siger faktisk 1-4. 1-4. Man skal være minus 3. Tak for at I så med. Spil adventure. 30 minutter til en time. Jeg synes altid, at hver gang vi ser den, der ikke, så ender vi altid med at lave langt over en time. Jeg synes, det er forskelligt. Det er forskelligt. Godt, brug 1,8,1 eller senere. Det er godt nok lang tid siden. Ja, det bringer minder frem. That's og old. Vælg en difficulty. Normal eller hard? Normal. Vi ved ikke, hvad det er, vi har sat os ind til. Du skal også trykke på den. Nå, skal jeg også det? Sådan her. Sådan der. Oh. Og der er en soundtest. This is a test for the village sound pack. Den sagde ikke test, den sagde pest. Hørte du det? Nej. Gjorde du ikke? This is a test for the village test. Sound pack. This is a test for the village sound pack. This is a sound, this is a sound, this is a sound. This is a sound pack. Jeg tror, det er en lyd for lyden. Jeg tror, det var en test af sound packen. Det tror jeg også, det var. Det, de gjorde. Ja, okay, perfekt. Skal vi prøve at se, hvad der er, den her seje map har at byde til os? Yes. Hur! Det lyder i hvert fald mystisk. Titlen er mystisk. Ja, vi startede ned i en grotte, og vi... Det er unormalt. Det plejer man ikke. Oh, what? Okay, hvordan slog jeg dig? Jeg slog... Sis, den der undskyldning kan okay, du ikke hver gang. Jeg gør det, jeg slår mega langt væk fra dig og rammer dig. Jeg må bruge hack. Hov, okay. Hvordan slog jeg dig? Ej, okay, det var da godt. Ej, hvordan slog jeg dig? Puh. Nej, hvor er der fint herhjemme. Ej. Var det godt? Prøv lige at se. Ej. Nå. What? Ja, det her, det breaker slet ikke min immersion, der. Det er ligesom... Okay, guys, det er ligesom gammel dag. Det er gammelt spil i nødskal, det her, ikke? Det er sådan, der, det er sådan... jeg vil gerne gå en tur. Hov, hvorfor kan jeg ikke gå derhen? Jeg troede faktisk... Det er kraftfælde. Men jeg så også lige i starten og tænkte, kan vi seriøst bare løbe væk? Kan vi sådan bare sige farvel? Det var sådan, bye. Vent lige. Har de... Jeg er faktisk nysgerrig. Kan vi escape? Vent lige, hvad? Okay. Jeg vil bare lige sige... Hey! Hey, hvad er det? Luck's well of good fortune. Det er godt held. Jeg synes bare ikke rigtigt. Vi kan gå derind. Det er lidt dumt. Nå, men lad os gå over til village. Det kan være, at de har noget. Det kan være... Between the skeletons and villages, all villages were sent to the nether, never to be heard or seen from again. It is your job to save them. Hørte du også den stemme? Så det er ikke kun dig? Ja, jeg hørte også en stemme, der havde en mærkelig accent. Og det værste er, hvordan ved stemmen, at vi er på vej over til villagen? Og mærkeligst alt, hvordan ved stemmen, at villagersne er sendt til netter? Det er ligesom om, der er en fortæller på det her. En fortæller? Der er en fortæller, virker det som om. Det kunne være fedt at have en fortæller i virkeligheden i en sådan... fortæller, kan du ikke lige sige, at Robin han var sej og fik et diamond sword? Eller Sammy er sød? Okay. Well, man har da lov til at håbe, ikke? Man har lov til at okay, ønske, så... Så går ej, vi... hvad er det her for noget dårlig farming, mand? Prøv lige at se det. Det er ukrudt, der er kommet. Ej, prøv lige at se det her ukrudt, der er sådan... De har det i hvert fald ikke været særlig... Den er ikke engang vokset lige på. Prøv at se, den er ikke engang vokset i midten. Ej, ja, det er selv ukrudtet vokser forkert. Kan vi ikke gøre sådan der? Kan man ikke få det... Ja! Syske dog, du kan ikke gøre rundt det. Vi kan jo ikke høste, fordi vi er adventure mode, men vi kan også bare... Hunk, så kan vi høste. Hey, vi høster faktisk for dem. Vi gør dem faktisk en tjeneste. Det er sådan her, man høster, guys. This is how to høste. Det kan jeg også bare gøre i jeres have, når I bliver bedt om husarbejde. Ja, eller så, havearbejde, så hvis I bliver bedt om, at I skal gå ud og ordne haven, så ved I, skal I bare gå rundt og hoppe i haven. Så fængser haven sig sådan. Så høster I. Der er noget mushroom stew herinde, og nogle bones. Hey, hvor du gået hen? Nå, der er seeds. Jeg kan godt lide, det første, vi gør, det er at gå ud og loot deres ting. Selvfølgelig. This is how to Minecraft. Der er der ikke så meget. Det her, den her texture pack, den her, der er på, den er sådan det der high resolution. Det er weapon så shop. Der er nogle balls. Well. Der er en prismarine shot. Hey, Sisk. Ja? Prøv at kigge her i.
Den her keys, den er lidt help og en nøgle. Hvad står der i den? Man kan repair. Der er en pointy stick. En pointy stick. Kan man tage den? Man kan. Pointy jeg fik pointy stick. Vil du have pointy stick? Det er okay. Nå, okay. Giv mig du vil gerne have pointy stick. Hvor jeg har den her. Jeg har et glasskår. Sis, pas på, du skal ikke træde på det. Men det værste er, at den har sharpness 3. Oh my god. Okay, hvad står der? Hjælp. Hjælp. Okay, lad os se. Hvis du læser det her, hjælp. Mit navn er Tom, og i mindst under krigen... Det er ikke Thomas. Tom, ikke Thomas. No. Ja, jeg ved godt, du så godt kan lide det navn der. Det er dig, der kan det. Jeg ved godt, du så godt kan lide navnet Thomas. Men det må lige nu, der lige giver muligheden, ikke? Bare det syder. Under krigen mellem skeletterne og villagersne, kunne jeg overleve. Jeg gemmer mig nu i bunkeren under hvad hedder den der well, du ved. Det er nok den der lykkeen. Den der ønskebrønden. Ja, for at komme ind til bunkeren, skal du først bruge leveren ved guard, eller ved vagtårnet. Held og lykke, Tom. Okay. Okay, tak. Så det gemmer sig i en bunker. Held og lykke, Tom. Ja, held og lykke, Tom. Okay. Okay, okay. Så vi skal over til, vi skal putte en lever på et tårn. Der er spøger her. En leverpostej på tårnet, sidst. Det er bare lidt ude af deres ting. Det kan vi da ikke bare gøre, sidst. Det er deres egen del. Er der noget spændende i dem? Det er da godt nok langt til siden, at villagers, når de egentlig har forladt deres sted her. Ja, det... Fordi der er jo ikke nogen. Ja, det... Der er jo ikke en sjæl her. Der er virkelig sådan top. Det er helt sådan uncomfy. Hvorfor skal vi... Hvorfor går vi egentlig ikke bare fra deres sted her? Altså, de er jo åbenlyst bare dogne. Ja, prøv at se, hvad de lavede. De har væltet taget. Hold da op, det har der videre, der ligger der sådan i ruiner. Det var noget vildt fest, der har været der. Ja, sådan, hvor længe har det været efterladt? Jamen, det er mere, det har der været efterladt så længe. De er garanteret alle sammen sådan døde for længst. Hey, er det ikke tårnet, det der, sidst? Er det Watchtoweret? Det ligner det. Det ligner sådan en stil, hvor man kan komme op. Jeg kunne forestille mig. Jeg har mine anelser. Nej! Ordentligt tilløb, det er godt. Jo, der er noget heroppe. Der er Toms nøgle. Hvorfor har han efterladt sin nøgle heroppe? Jeg har så mange spørgsmål. Hey, vent lige. Ja. Can be placed on stone bricks. Okay, that's cool. Hvor cool. Okay. Jeg kan godt lide den der lyd der. Jo, jeg føler, vi er i et videospil. Jeg føler også, det er ligesom om vi er i et spil. Det er virkelig underligt. Ja, præcis. Ja, der er aldrig nogen sådan regnet med, at ville ske. Ja, det var okay, ret. Så vi kan gå over til, så kan vi gå over til den der well. Jeg kan godt lide, den så ønskebrøn, tror du så kraftfeltet det væk. Det må det næsten være. Det må det næsten være. Lad os gå over til det. Det er ønskebrønden. Lucky well of good fortune. Jeg elsker hvordan at den, der må vi ikke gå ind. Hvad skal vi så gøre? Tom's key. Men vi kan jo ikke smide den der i, kan vi? Måske var det ikke den der. Hey, der er noget her under. What? Eller var det her, vi kom fra? Der er noget. Wow. Nej, jeg fik ikke taget sværet. Nej, har vi ikke sværet? Jeg fik ikke taget det svær, der var i. Hvad? Hvad er det her? Er det den vej, vi skal? Er det her det rigtige? Mor? Er den? Er vi kommet rigtigt? Hvad er det? Hvad? Okay. Okay. Jamen, vi er... Har du pruttet? Det lugter mega meget hernede. Svisk. Du ulækker. Du hører altså også bare hjemme her i kloakken, gør du. Mine prutter lugter af blomster. Det gør alle piger. Ja, det lugter af kloakvand. Ulækkert. Føj. Disgusting. Hvad er der her? Oh my god. Wow. Yeah, hvor ser du kikset ud? Hey, hvorfor får jeg læder? Du får de seje ting. Du ser så sød. Det ligner sådan en lille hyrde. Prøv at se, du har sådan det der chainmail der. Det ligner sådan en kyse eller sådan noget. Jeg ligner at få et hårnet på. Okay, vil der noget, du vil bytte med? Hvis nu du bytter bukserne. Nå, mine bukser? Ja. Nå, jeg tror du mener, jeg skulle give dig noget. Sådan der, så får jeg lederbukser, okay? Så jeg leder hosen. Jeg har nogle sko. What? Hvad? Vi er tilbage. Så var det der bare en secret? Er det, kan ikke komme det. Det er ikke derinde, når det så... Gik vi under vandfaldet? Hvad hvis man kunne gå længere ned? Det kunne man ikke. Nå, okay. Okay, lad os se her. Du skal først bruge leveren. For at komme til bunkeren.
Og under Town World... Åh, indeni. Det er herovre bestedet, åbenbart. Hvad er det så, vi har fundet? Det ved jeg virkelig ikke. Der er åbenbart en, en well. En ønskebrønd her. En brønd. Er der en... Selvom... Og det, oh my det god, det er lige ved siden af. Oh my god, hvordan har vi overset den? Well, det mindste fandt vi en secret. Nej, det var lidt sejt. Okay, det. Okay, er du klar? Ja. Yeah. Wow, det må jeg sige. Det er faktisk ret imponerende det her. Det har fået vandet til at flyde. Det er faktisk ret imponerende. Hvordan har de dog gjort det? Vi skal lægge nøglen i. Kan vi ikke bare lade være? Jeg tror, hvis du lader, så kan vi ikke komme videre, Siske. Se, vi kom videre. Has help finally arrived. Han har sagt sangen. Thomas. Er hjælp endelig kommet? Thomas, du lyder som sådan en Google Translate. Hvorfor lyder du som Microsoft Sam? Okay, han kan bytte en emerald til flinten stiget, og emerald... Okay. Hvad? Man kan ikke gå hen til ham. Man kan ikke... Nå, Sviske! Du skal ikke være så uhøflig. Man kan slå ham ihjel. Der er æbler. Det må du godt tage. Tak. Har Thomas ikke tænkt, eller Tom ikke tænkt sig at sige noget til os? I have been working on a teleportation device to the Nether, but I ran into trouble in the mines. Ah, så enough obsidian to finish the device. Think you could do it for me? Thank you could do it for me. Jeg hørte som thank you could do it for me. Altså, ved du hvad? Okay, så du har brug for obsidian for at kunne teleportere os. Problemet er, Tom, har du set, hvad udstyr vi har lige nu? Jeg har et glasskår, jeg kan bruge til at slå dig ihjel med. Og jeg har en pointy stick. Ups. Mig og mine klodsede hænder, I guess. Hosa, vi skal mine noget obsidian. Hosa, det... Vi må hellere og mine noget obsidian. Lad os lige gøre, hvad han siger. Aktuelt minecart. What? Alt hvad rører også i stykker. Den rørte du. Kan man aktivere en til? Kan vi gøre det igen? Gør det igen. Jo, der var ikke flere. Okay. Okay, så vi skal finde noget obsidian åbenbart. Problemet er, hvad gør vi så nu, når Tom er død? Checkpoint. Level 1? Level 1? Level 1. Er det den rigtige vej, vi går? Hvor er den episke kampmusik? Oh, ja, hvor er kampmusikken? Der er nogle emeraler og en nøgle. PC. Hey, det er en nøgle? Hey. Du kan... Oh, du kan trade emeraler med Tom for at få våben og andre ting, du kan bruge brug for. Jeg har en pointy stick, okay? Jeg håber ikke, vi får brug for det, Tom har at bytte med, okay? Jeg håber også, at vi har hældet med. Jeg håber ikke, vi har brug for Toms ting, fordi... Toms, wow. Jeg har ikke brug for våben. Toms chokolade. Hvem har brug for våben, når man har en stik? Ja, jeg får en guldhjelm fra den, det er se, fint. Se, jeg har allerede dræbt en zombie af det. Ja, det skal nok gå det. Udover, vi har jo ikke noget til at mine obsidian med. Ja, du havde en helt... Jeg tror ikke, han havde en diamond pickaxe, havde han? Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Går vi overhovedet den rigtige vej? Nu må vi gøre nu? Næsten. Put that lever on. Du har fået en ny dør i minen. Så vi har unlocket næste level. Yes. Problemet er, hvis jeg ikke set nogen ekstra level. Er det den her vej? Nej, det var en blindgyde. Og vi skal nok... Jeg håber virkelig ikke, Tom han faktisk vil have, at vi skal bytte med ham, fordi Tom is pretty dead. Ups. Tom is dead. Jeg var lidt klasset. En bue. Den kunne med vi to pile. Hold da op, mand. Og heller det kan øke. Jeg godt se. Det skal nok hjælpe os. Sådan to pile. Det skal hold nok hjælpe os. Hold da helt ferie, mand. Jeg tror på dig, Sisk. Jeg tror på dig. Men du ved, man hedder jo ikke Robin for helt ingenting, vel? Nej, det er sandt. Altså, du ved, det er også fint nok, ikke? Fordi alle villagen, de er jo døde. Ja. Så det er fint nok, så er Tom også død. He's dead. Ja, så er det sådan lidt, du ved, så kan jeg ikke være ked af det. Hey, det er level 2. Det er level 2. Checkpoint. Okay. Okay. Vi gør det godt, du på det ser. Vi er jo... Det er også fordi, vi er mineskaks explorer, selvom jeg havde mineskakter, men... Jeg kan lide mineskakter. Udover jeg tit far vil løbe, men det er sådan en okay, den var jeg helt blind. Okay, så det var nemt. Og så ved vi i hvert fald, at vi ikke skal tage den vej. Hvad er der herovre? Jeg kan allerede høre monstre. Døp. 2 point til os.
Eller noget. Oh, der er gang her. Der er gang i den. Ej, lad være. Okay, der er mange. Hey, den her nummer. Altså, men vi har ikke en tom. Vi har ikke en tom. Ej, det Toms chokoladebar døde lidt. Ja, den døde lidt. Hvad? Wow, den hvorfor har han et gas som hoved? Ad. Han gasser på hovedet. Hallo, føj. Du ser hvor hyggelig ud. Du er cursed. Men hvor meget liv har den lige? Nå, ikke så meget længere. Hey, du fik et svær frem. Hey, det er level 3. Det er level 3, sød. Men har vi unlocket hernede? Ja, prøv at se. Vi går ned. Nå, okay. Det this way first, this way second, this way last. Kan vi stole på det skilt? Okay, jeg går for den her først. Ja. Når vi et skilt nogensinde lyve for os? Åh nej, på kur. Nej! Jeg gør det, du hoppede direkte ned i det. Nej, jeg tog et tilløb. Du hoppede direkte ned. Du nåede ikke engang det. Kan du måske gøre det? Nej! Kan du måske? Nej, jeg hader det her allerede. Ja. Jeg får varme fødder. Diamond pickaxe efficiency 5. Yes. Det skal vi jo bruge, hvis vi skal have obsidian. Det er bare penge. Har du fået alt der i den? Eller kunne du gå videre? Ja, men jeg har pickaxe nu. Nå, men det var min slags i går. Du kan bare lære det på sådan en noob. Du bare ikke kan finde ud. Oh my god. Men det er ikke sådan, hvor man skal skynde sig. Åh nej. Det er sådan en rigtig Sonic bane. Jeg savner virkelig det der 1,14 controls der, hvor man kan svømme. Fordi man svømmer så langsomt i 1,8. Åh ja, man kan jo ikke sådan spure. Hey, kom op. Nå, vi skal op på den anden. Der er en emerald. Åh, det er ikke en hel vej. Der er mere. Kom så. Åh, jeg føler virkelig. Åh, man går så langsomt op. I skal op. Vi er ved at blive. Jeg har faktisk ikke lyst til at dø på den her måde her. Det er den sidste måde, jeg har lyst til at dø på. Oh god, oh. Vi er stadig i vand. Jeg kan snakke i vandet. Det er faktisk helt utroligt, du kan det. Får du ikke vand i munden eller sådan noget? Jo, lidt. Det var lidt... Okay, her er der en kiste. Oh, men bue og en masse arrows. Det er noget for dig. Jeg skal lige ud. Du må godt tage den anden vej. Er det den her vej, der går ned af? Det ved jeg ikke. Prøv bare at tage den vej, for jeg ved ikke, om der er noget her også. Jeg har dårligt sted, så jeg ved ikke, om det er den rigtige vej, jeg tager. Ja, det ved jeg heller ikke. Åh, okay, den her vej her var også bare blind. Jeg synes godt nok, det er noget fascinerende måde, det her det virker på. Åh nej, det her er lidt en... Er det en labyrint? Er det lidt en mini-labyrint? No. Okay, der er steder, hvor man kan trække vejret. Der er steder, hvor man kan trække vejret. Bare rolig. Noget siger mig, at jeg vil gå tilbage. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke noget sted sandt. Man kan trække vejret en gang imellem. Hey, jeg har fundet et andet sted. Ja, jeg tror du kommer til at gå livet. Hey, jeg har fundet et sted med masser af emeraldblokke. Oh. Så du kan bruge din pickaxe til at så smadre dem. Så længe Tom ikke vil have noget af det. Det håber jeg ikke. Vi antager, at han ikke vil have noget, okay. Se. Sammy is good at this. Look at this. Beautiful. Men lige. Var det her så det eneste, man fik ved at gå den her vej? Skal vi bare dræbe os selv? Var emeralder? Yep. Oh my god, jeg skal jo kill, og så er det bare unknown command. jeg kom til at dø. Det var helt utroligt. Kan du også dræbe mig? Ja, selvfølgelig kan jeg det. I sætninger, man ikke regner med, man skulle sige. Kan du ikke godt dræbe mig? Jo, kan du bare lige være sød og dræbe mig? Det. Kan du ikke bare lige være sød? Okay, nu har vi taget to veje, men har vi været igennem den første, sådan helt igennem? Ja. Okay. Og det her er den tredje vej. Ikke mere parkour! Nej, ikke det her. Okay, det kan jeg godt, det der. Jeg hader det her. Det er bare liste. Jamen, det er så varmt, og men du ved, det er bare sådan... Det er lidt hot. Jeg er allergisk over for smeltet sten. Jeg er allergisk over for at dø. Ja, det er jeg også. Og der er et vandbad herovre, hvis du nu kommer til at brænde lidt, så er der et vandbad. Hvis du lige brænder nallerne. Okay, det er rigtig fint, de har lavet et lille vandbad. Vær sikker på, at du har obsidianen først. Og så kan man teleportere tilbage. Det. Ej, ved du hvad, vi klarer det godt, du. Ved ja, du hvad, vi skal bare smooth. Have noget obsidian. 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 Du går ind foran mig hele tiden, så det stopper. Det er fordi, jeg er spændt. Det var sådan... Svæs! Det er fordi, jeg er spændt. Det kan jeg godt se. Du ender med at stoppe min mining hele tiden. Det er der ikke noget galt med. Jo, der er. Jeg kan ikke bruge min pointy stick. Det er sådan obsidian her, så du bruger en pointy stick på det. Det kunne da godt være, jeg kunne bruge det. Nu teleporterer jeg bare. Farvel.
I'm out of here. You have made it back. When you are ready, head to the Nether. Please look out for my sister. Her name is Shelby. Okay, så... Vi skal lede efter Shelly! Du har gjort, du kom tilbage, og når du er klar, så gå så ind i netteret og se efter min søster. Hun hedder Shelby. Jeg skal nok huske at lede efter din søster stemme uden krop. Jeg skal nok lade være med at... Vi skal nok lade være med at fortælle Shelly, hvad vi har gjort ved dig. Og... Han solgte en flinten stil. Gjorde han det? Ja. Oh my god, han solgte flinten stil. Kan vi ikke bruge gulerødder og weed i stedet? Altså, kan vi ikke bare sådan... Knok det, så der kommer ild eller et eller andet. Fisk. Jo. Kan jeg ikke lige sådan, du ved, summon et lightning bolt? Og så sådan, du ved... Ja. Sådan her. That's a problem. Hvis nu ikke gør sådan der, du skulle sætte. You were doing magic? Are you doing magic? Ah, det var en forkerte vej. jeg hjælper lige lidt, sådan der. Okay, du hjælper lige lidt. Den er tilbage. Synes, det var hyggeligt, det gør ånden. Åh, det var en forkerte vej. Ramt. Ja, du går en forkerte vej. Nå. Åh, det virkede ikke. Jo, det er sikkert fortælleren, der gør det der. Summon fire. Summon fireball. Du fik ild på dig, der gør det. Nej, okay. Ups. Sådan er det, når vi er sådan lidt... Sådan er det, når ens hen er lidt klodset, du ved. And steel. Sådan der. Nej, den er ikke den version, man må bruge. Oh my god. Må jeg få den? Lad os get in for! Oh my god, jeg tror... Lifehacks! Jeg vidste ikke, at det her ville ske. Jeg kan godt lide, hvordan man får lov til at slå dem ihjel, og så kan man bagefter bare være stuck. Vi lader stadig være med at fortælle Shelly, hvad der er sket. Okay, så... Du har lavet din portal-ting, og du har ikke testet den endnu. Men alligevel så lander den et perfekt sted. Det må jeg sige, jeg er imponeret over det der, Tom. Det er rigtig godt gået, må jeg sige. Tom, det kan godt være, du er død. What? Hvad? Vent, er det ikke? Det er villager! Hvad laver I her? Hvad? Hey, finally. I heard someone was coming. I'm Tom's sister, Shelby. Shelby! I'm trying to look for the control room. I don't know where it is, but be careful. There are guards everywhere. Det der Google Translate speak der, det er bare, altså det er bare cute, ikke? Men man kunne bare ikke høre nogen. Hvor er Shelby overhovedet? Jeg ved ikke engang, hvem af dem der er Shelby. Jeg tror det var Shelly i starten. Interrogation room. Er det ikke der, hvor der er bøller? Jo, er det er der, man kan, du ved, forhørerummet. Forhørerummet? Men det er et forhørslokale. Kan man så sidde herinde, og så kan man, der er Stiges hoved. Kan jeg så gå ind på den anden side, ja. Og se? Godt. Ja, ved du hvad, du er jo du er anklaget for forbudt vold. Hvad har du at sige til dit forsvar? Findes der også ikke forbudt vold? Det var budt vold, ikke forbudt, men budt. Nå, jeg er som forbudt vold. Kan du se det her hoved? Ja. Er det creepy det der? Kan du få det væk? Ja, ved du hvad, jeg er detektiv Steve. Jeg kan ikke lide de der øjne der. Prøv at se de sådan lidt. Okay, prøv at kigge på øjnene her, ikke? De skinner næsten. Prøv at se de sådan. Det er Herobrine, det der. Ja. Hvad er det her i? Er det bare det samme? Ja, der er et kranie derinde. Okay. Hey, jeg kunne få høre dig. Her er der en nøgle, man kan få. Okay, vi skal finde en nøgle. Vi har ikke misset en nøgle, vel? Det kan være en af de her villager har det. Hvad er villager? Er der nogen, der har en nøgle? Vi kan åbne alle celledøre. Are you serious? Så du, hvad der skete? Mistede du alt? Nej, den teleporterede mig ud i lava og skrev, det vil ikke være så nemt. Oh, wow, jeg blev trollet. Ja, oh my. Wow. Nå, vil du være i fanget for resten af jeres liv? Hygge jer. Det var hyggeligt at møde jer. Vi gider ikke ofre os i lavaen igen. Hvem er med Shelby? Hvad er der her? RIP, Jack og Patrick. Jeg får den nøje. Det er Steve og Fred. Det er Joey og Kyle. Det er Jackie, Stefan og James.
Det er så, altid James. Det er alles navn. Det er James, der er bøllen. Alle bøller hedder kranie? James. Jeg har et kranie. Du fik kranie? Ja. Jeg kan tage det på. Det er Stefan. Jeg er Stefan nu. Ja, du er Stefan. Jeg kosper Stefan. Så vil jeg, hvad vil jeg gerne være? Jeg kan være Jack, jeg kan være Patrick, der Fred. Jeg synes, du skal være Fred. Nej. Nå, så jeg kan være Steve. Så tager Steve. Eller, nej, du er allerede Steve. Nej, ved du hvad? Jeg er James. Er du James? Men så er du bøllen. Men hvad blev den af? Det er lige den røg om bagved, what? Jackie så. Okay, du er Jackie. Jackie John. Du er Jackie John. Hej, ja! Se, i den her kist. Så, det var godt, vi fik en nøgle, du. Det er fantastisk, du. Så der har ikke været nogen vagter indtil videre, det, altså. Det er godt, der ikke er nogen. Det er kun til personalet, som der må gå her. Ja, okay, men vi er det er også personalet. Det er verdens dårligste fængsel, det her. Det er bare sådan lidt, nej, men det er lige meget. Vi vil bare folk løbe tos, lige så tos, at de har lyst til ind i fængslet. Ja, vi gider ikke gøre noget ved det. Jeg kan godt lide, at den droppe, de der glider nu. Åh, det var noget snakst. Åh, nej. Nej, det er en labyrinth. No. Please, no. Don't do this to me. Den ligner en tom vej, det der. Åh, oh, nej. Okay, vi løber lidt rundt og leder. Vi er på vej til jer, vi redder jer. Jeg løber hurtigt af dig. Oh, der er lave her. Det ser rigtigt ud. Det ser rigtigt ud, ja. Hur. Åh, se, det er parkour, jeg kan. Wow. Hur. Åh, jeg går til parkour her. Oh my god. Åh, oh, nej. Så står dead end. Virkelig? Really? Wow. Mange tak. Så er det bare sådan, nej, det er ikke forkert. Sæs på! Det tager, når man spawner herover, man spawner ikke ind i... Nå, okay. Ups. Nå, det er her, vi spawner. Mm-hmm. Ah. Nå, det går nok. Nå, så må vi prøve igen. Okay, så det er... Hvad er det her overhovedet for et sted? Er det virkelig et fængsel? Er det ikke set spawn point? I guess. Ja, så er det spawn point, sådan så vi lige kan spawn her i stedet for. Så der. Vi må prøve igen, Svends, men jeg vil stadig gerne vide, hvad er det her for et sted helt præcis? Det er godt nok lidt... Hvad skal de bruge en villager sådan til? Hvis villager er så dumme, de bare kan blive snakket sådan der, så er der vel ikke ret meget... Brugbart i... Oh my god, der... Nej, det er løgn! Wow, vi er ikke ude på ballade! Den hed Owned. Oh, nej, guard. Det er vagter. Oh, nej. Det er godt, du er... Hvorfor skyder de os? Vi er der selv skeletter. Ja, præcis. Vi er selv skeletthoveder. Oh my god, prøv at se det her. Det her er ikke et normalt sted, Siske. Der er ingen, bare... der vil bygge sine bygninger på den her måde. Oh, jeg fandt en kiste. Oh. Hørte du det? Oh, og der er en nøgle i. Hørte du det? Ja. Åh, vi fandt den. Der var en nøgle i. Men det var det rigtige. Men jeg kan lige de her garder, skal jeg så sige. De her vagter var spawner. Ja, de vagterne er bare sådan, hej. Nej, farlig, nu kommer jeg og nakker dig. Du skal, jeg har hacket dig. Jeg har hacket dig. Oh, der er flere kister. Er der flere kister? Her er der også en. Lav den også lyd. Der er endnu en key. Der er brød. Jeg tager brødet. Det er vigtigt. Der er flere nøgler. Kan du vide, hvor mange nøgler vi skal have, så? Vi skal have et garnnøgle. Og et garnnøgle, I see. Vagter, jeg dræber jer. Yes, død vagter. Vi sørger for, at jeres knogler, de er... Ja, ved du hvad? I kommer til at blive så bange for mig, at jeres knogler kommer til at vibrere. De siger bare... Det med, I siger allerede... Blablabla, forvejen, det kommer til at bare sige... Hey, der er endnu en kist! Så går du ind foran mig, og bliver ramt. Åh, jeg har ikke meget liv. Jeg spiser til jeg har også glemt at spise. Jeg har også glemt at spise. No. Hey! Jeg kan smide nogle gulerødder til dig. Skal du have nogle gulerødder? Åh, var det den, der vi stjal i starten? Jeg har også nogle. Nå, okay, så gider jeg ikke give dem. Så er det mine. Jeg har også guldæbler. Hey! Hvad er den der? Golden carrots og en ny nøgle. Kan du tage nøglen? Oh my god, vi har tre nøgler nu. Hvor mange nøgler skal vi måtte have? Jeg tror faktisk, vi skal samle dem alle sammen op der her. Jeg kan bare for godt vide, hvor mange der er. Hey, vi kan så godt bare lige gå hele vejen igennem så. Ja, det kan vi lige så godt gøre. Vi ved, hvor mange nøgler vi samler nøgler op. Okay. Du kommer helt forvirret. Du løber så hurtigt. Det værste er, hvordan skal vi nogensinde nå at finde dem alle? Jamen, det er nemlig det. Og det er også på sådan, hvad hvis vi allerede har fundet alle? Okay. Alle gode gange tre, du ved. Så jeg tror faktisk, vi har alle tre nøgler. Jeg tror ikke, der er mere end tre nøgler. Det tror jeg nemlig heller ikke, der. Åh, jeg synes, jeg er for vild fra dig. Åh, jeg har fundet dig.
Jeg har altid godt kunne lide at løbe på gangen. Jeg synes altid, man løber hurtigt. Nå, okay, så vi har skudt dig, og så spawner de. Var det det, du skød mig? Ja. Nå. Ved du overhovedet, hvor vi skal hen for at komme ud? Aner det ikke. Hey, har vi ikke fundet en udvej her? Eller det anden gang? Nå. Nej, prøv at se, hvis du går op her. Okay, så hele den gang der, den har vi været i nu. Nu skal det være heroppe i stedet. Ja, nu må det være heroppe. Det er ikke den vej, den var blind. Så der er kun den her vej tilbage. Okay, så og det var her. Ikke dead end, det var over til højre, det var dead end. Ej, hvor er der det meget, var en død ende. Okay, jeg har ingen sted, så jeg vidste ikke, det var her, vi er nu. Nej, ikke dig! Åh, Svens, jeg har rødden kød. Nå, jeg ved ikke, at jeg til at spise rødden kød, men jeg har det til dig her. Du mener, det er ligesom, hvad hedder det, Popeye? Ja, præcis. Så spiser det, så bliver jeg bare super stærkt. Bare sådan en... Ud af med rådden kød, jeg tror bare med for dårlig mave i stedet. Kontrolrummet. Ja, kontrolrummet. Ja. Oh. Alle gode gange tre sidst. Prøv lige at se. Alle de computerskærme der. Og alle kører Windows XP. Det er lige Siskes paradis. Det er nørdestedet. Åh, yes. Det værste er, de kører... Tror du, de kører Linux? Nej, de kører Windows. Hov. Nå, du fik din. Nå. Mushroom Stew, tak. Hvor er du så? Bok, bok, bok. Klik, klik, klik. Quack. Det er så, man hacker. Du hackede. Okay, så hvad skete der nu? Hvorfor er vi her? Hvad? Er vi tilbage igen? Jeg ville ønske, at fortælleren kom tilbage og fortalte os, hvad der sker lige nu. Jeg vil også gerne. Hvad? Nu regner det. What? Tillykke for at finish. Den... For at klare den. Working together to rebuild their remote city and now I'll say. Hvad er det? Jeg kan lige. Vi reddede dem åbenbart. Efter du reddede villagerne, og så gik de tilbage hjem. Og de arbejdede sammen, indtil de fik bygget deres lille landsby op. De er nu glade. Og de er nu sikre og glade. Hvad er det for en virkelig lame slutning? Hvad er det for en tæt nu plot? Er de glade. De er glade. Nu er de, synes de er lykkelige. De er sikre og glade. De er rigtig glade. Hey, tror du husk, Tom her? Er Tom her? Hey. Er Tom her? Alle er lykkelige undtagen Tom. Tror jeg. Du don't mind if I do. Er Tom væk? Well. Der er jo ikke nogen, der nogensinde har set noget negativt til, at man lige... Hey, har du fundet Tom? Har du fundet ham? Ja! Han er her! Han er herinde! Det er Joe's library. Det er Tom. Julemirakel! Forklar mig lige, hvordan har du overlevet det her? Sig mig, jeg tror, vi slog dig ihjel. Prøv at se, hvis det faktisk er ham, der havde opbygget det der fængsel dernede. Så. Jeg tror, vi finder Shelby også. Lige giver hende en overraskelse også. Shelby's house! Hey, Shelby! Hvor er Shelby henne? Nej, det var ikke. Hvor er Shelby henne? Shelby, hvor er du henne? Vi kommer og fornak dig. Vi skal nok sørge for, at hvem er du? Du har ikke noget navn. Du er ikke... Men du er hyggelig. Du er navnløs. Jeg kan lige blive reddet dem, du røg på mig. Ja! Hvad er det på dig? Jeg tror ikke, Shelby er der. Okay, så Shelby er faktisk måske i skurken, der er væk. Hey, vent lige, der var jo det der. Er der så også hul nede her nu? Ja, det er stadigvæk. Lol, okay. Hvad tænker du med det der? Der er stadig hul hernede. Og det er Toms base. Man kan ikke gøre noget hernede. Oh my god. Var det rigtigt? Okay, altså jeg vil sige lige, man var faktisk ret sød. Men, ej, hvor er det en mærkelig slutning. Jeg kan lide, det er bare sådan en mega antiklimatisk. Du reddede alle. Det var sådan, vi gjorde jeg det? Vi fandt aldrig... Jeg satte bare nogle lever, og så var jeg klar af ærterne. Vi satte bare nogle lever på steg på nogle græsblokke, og vi dræbte dem Tom, og vi fandt aldrig ud af, hvad den der, det der fængsel der, hvorfor de overhovedet havde villagerne, var. Nej, sådan det ikke der er ikke der, sådan, hvem bortførte, jeg ved godt, der var en krig mellem skeletterne og villagerne, men hvem var det, der var skyld i det her? Præcis. Det er måske fortælleren. Det er det, som ingen ved. I virkeligheden var det fortælleren, der var skurken hele tiden. Han havde en meget mørk og monotom stemme. Og skurken
var han i hvert fald. Han havde nemlig gået på skurkeskole, da han var ung. Han blev nemlig fyret, fordi han var verdens dårligste skurk nogensinde, for han fortalte om sine planer, ikke? Men Seske, synes du ikke, at vi skal ændre historien med villagen her? Den her village, ikke? Ja. Yeah. Jeg kunne meget bedre lide den, da den var i stykker. Og det er nemlig derfor, jeg mener, hint hint, om vi ikke lige skal gøre den lidt bedre. Jo, det tror jeg faktisk godt, man kunne gøre. Vi kunne godt piffe lidt mere op, kunne vi ikke det? Jeg synes faktisk, den her village, den er lidt sød. Den er lidt cute. Prøv at se, hvor fredfyldt den er her om natten. Hvad? Men det var ikke sådan, jeg mente, du skulle gøre det. Hvad? Hvorfor er det ikke dirt? Men, nej, det var ikke det, jeg hentede til. Jeg snakkede ikke om, at vi skulle gå i byen beskidt. Ja, det var det, jeg snakkede om. Ej. Ej, det ville være ærgerligt, hvis nogen trykkede ej, på Billy Joy, jeg er så... det ville altså være trist, hvis der skete noget her. Hvad hvis nu er summoned lightning? Åh nej, jeg løber væk. Jeg løber væk. Nå, det virkede ikke. Det har du lighteren? Når du tog den Billy, hvad? Hvorfor han... Hvad? Hvem er det? Blev du til en witch? Åh. Det er ham. Det er sikkert ham. Det er ham, der gjorde det. Er det fortælleren? Prøv at se. Han har onde planer. Ja, det har han faktisk. Han sidder sådan og gemmer sig. Oh! Hey! Ved du hvad? Nu har vi undskyldning. Jeg har undskyldning til at gøre, hvad der passer mig. Nu vanker der. Bank du. Så Frank, nu kommer der bank. Så, giv nu en tæsk. Farvel. Yeah. Bye. Jeg elsker det der lag der, når det gør det der. Det er så fantastisk. Det er så mega nice det der, hvor det bare siger... Hvor ens computer nærmest var sådan skid af sig selv. Lækkert. Hvad hvis nu man gør sådan her? Nu er jeg nysgerrig. Hvad vil du nu gøre? Svæs! Det er det 4.000 blokke. Jeg synes, vi manglede lidt eksplosion. Har vi brug for lidt mere lag? 4.000. Nå ja, du er i nærheden. Jeg løber lige væk. Ej, det er det smukt, det her. Det her. Hey, hvad med den der ønskebrønd der, ikke? Jeg føler, at jeg tager en til over. Jeg vil faktisk lige se, hvad er der i den ønskebrønd der? Nå, skal vi se ønskebrønd som det sidste? Hvad er der hernede? Den hører bare sammen med resten. Åh. Så den gør ingenting. Jeg føler mig rude. Ej, vi vil sige super mange tak for smidt en adventure map, folkens, hvis I synes, den er rigtig hyggelig. Og så vil jeg rigtig gerne høre, hvilken adventure map I gerne vil se os spille næste gang. Ja, på kanal. Så vi håber i hvert fald, at I nød den her lidt, sådan lidt cute adventure map. Ja, lidt skør adventure map. Det var meget sødt. Jeg håber, I synes, det var rigtig fedt. Fordi det var det, vi det for i dag. Og vi vil sige rigtig meget tak for så meget. Og ja, bye bye.